Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så det er den 17. december, og i dag, så fik vi rettet noget mere i vores rapport, og der kom nogle forskellige problemer, fordi at, der var nogle forskellige ting, som ikke passede i rapporten, som vi ikke ved, om vi skal rette, eller det skal vi nok rette, men vi ved ikke helt, om der er tiden til det. Men i hvert fald, i andre nyheder, der er kommet ny Humble Bundle, og der er kommet tilbud på alt i Humble Bundle Store, fordi det er Winter Sale, og det er ikke Steam Sale, det kommer først i overmorgen, tror jeg det er. Men i hvert fald, det kommer snart, og så er det, at det bliver dyrere, eller de Winter Steam Sale, det bliver faktisk dyrt alligevel i forvejen. Det, der bliver billigt, det er faktisk dem med Humble Bundle Sale ind på storen. Den skal I købe, fordi at Dust, en Elite Tale, den er blevet ekstremt billig nu. 20 kroner, det er ekstremt billigt, det er helt sindssygt. Så ja, den skal I købe i hvert fald, hvis I har lyst til nogle hack and slash spil med en god historie. Og faktisk god grafik, også. Så, bedre end Call of Duty. Men i hvert fald, en anden ting det er, at Athene Live, han er, eller Athene, han kom på tv, fordi han har races, eller han har fået så mange donationer fra folk overalt i verden. Men det er han gjorde ikke så meget ud af det. Det var lidt en historie, hvad han snakkede om. Det var en kort interview, han lavede på Bloomberg TV. Jeg håber, at han kommer til at lave nogle gode videoer. Jeg ved godt, at når man er i den situation der, så er det svært at ligesom at være... Så er det svært at være sådan en, lidt ikke douchebag, men være sådan en person, som bare straight to the point-agtig person, og være sådan ond på den måde, ikke ond, men uhøflig på den måde. Det skal man ikke være, når man er på TV, så skal man ikke være uhøflig på den måde. Men det ved jeg ikke, men i hvert fald, det er fedt nok, at Athene, han endelig er kommet på TV, og i det mindste kan han blive lidt mere populær, og i det mindste, forhåbentlig, så er det folk, de kan ligesom få ham lidt mere kendt. På den måde så er det, at flere kan donere til Gaming for Good. Så det er mega fedt at se. Og ja, den er på YouTube, I kan søge efter det, hvis I vil det. Athene interview, et eller andet den stil der. Så ja, det var sådan set det. Og nu ser jeg, hvad der sker i morgen. Så vi ses den næste gang.